Filmer du mig? Ja, kan du ikke lige fortælle, hvad det er, du laver? Det her, det er min hjertelytter. Mit stetoskop. Og jeg bruger den også til at skrive på Facebook. Men jeg har lige behandlet en abe. Bongo. Med den her. Hvor er bongo? Den er blevet sat ned i hvilehuset. Efter jeg har lyttet den prøves hjerte. Og den her virker ved, at man sætter de her to ned mod hjertet. Og så bliver der sendt vibrationer op til mit øre. Og så kan jeg mærke, hvad der sker i hjertet. Så er det mig, der er læge. Ved du hvad? Nu må Simon ikke fortælle, hvem der er læge. Så siger jeg det. Det er mig.